Hej og velkommen til endnu en episode Minecraft her på Randal Gamerne. I dag er det kun lige mig, så jeg går ind i single player, skabe en ny verden, og så kalder vi bare den her for Randal Gamerne. Tilstand, det er selvfølgelig overlevelse og flere verdensindstillinger. Her kan du sætte seed til. Jeg har ikke lige noget seed til min verden. Og så verdenstype, og så er min, altså jeg kan se helt flad, store biomer, forstærket. Altså min er bare standard. Så kan jeg slå bonuskister fra og til. Min er så fra. Og tillade snyd. Det må jeg gerne lige. Altså, det bare så. Det sætter vi lige til. Og så struktur til. Færdig. Og så er det bare at skabe en ny verden. Og så når vi kommer ind i verdenen, så skal vi lige nu sætter jeg jo snyd til denne her server, så det vil sige, at jeg kan gå fra survival, altså overlevelse, til kreativ. Og jeg skal lige ind og slå monstrene fra her, fordi det er sådan en verden, hvor at jeg bestemmer. Og hvis sådan her. Og ja. Så der er lige en ting, jeg vil starte med at vise jer. Og det er selvfølgelig mit skin. Sådan her ser det ud. Sådan der forfra. Sådan her kigger jeg. Og sådan der bagfra. Så ja, det er fedt. Ja, som man nok kan se, så er jeg gået i gang med at finde noget træ her. Fordi at træ, altså det er sådan, du starter din verden. Fordi at du kan ikke bare gå ned, lave en pickaxe. Du skal for det første bruge pinden. Og så skal du bruge en træpickaxe for at kunne lave en pickaxe til at slå sten. Du kan ikke bare slå sten. Jeg ved, den tror jeg ikke, nej, man mister ikke liv af det. Men, altså, det kan du ikke. Man skal bruge en pickaxe. Og til diamant, der skal du ikke bruge en guld pickaxe, der skal du bare bruge en jern pickaxe. Og til jern, der er det lige meget, hvad for en pickaxe. En guld pickaxe, der skal det også være en jern. Fordi, altså... Ja. Okay, når jeg får de 10 stykker træ her, eller de 11 stykker træ, som jeg nok lige får, så skal jeg ind og lave noget. Godt, så går vi ind på herind til vores, altså her, hvor vi kan sætte alle mulige rustninger og sådan noget. Så gør vi sådan. Så sætter vi vores træ op, så tager vi bare alle. Godt. Så har vi 44. Så tager vi og sætter en ud i hver. Sætter dem ind. Og så skal vi have den her der. Og det er et arbejdsbord, også kaldt crafting table. Nu er det så lidt dumt, jeg smider med det. Sådan her kan jeg ikke have det til at stå. Sådan der. Og det skal lige sige,
at når jeg får sådan noget træ her, så er der en ting, jeg gør. Tager den. Går jeg sådan her. Og så Q. Fordi til at starte med, kan du ikke bruge det til noget som helst. Men med tiden kommer det til at blive ret nødvendigt, at du får sådan nogle der, så du selv kan create nye træer. Sådan der, sådan. Sådan, så falder vi over sådan nogle flere. Godt, og så tager vi vores crafting table. Jeg kan lige se her, at vi lige skal smadre noget jord. Fordi at, altså, ja, det er vigtigt, at vi får bygget huset et godt sted. At det ikke bare er et hus, der bare står. Okay, jeg har lige en lille idé her, hvordan mit hus det skal være. Så det er fedt nok. Ja. Okay, det her, det kommer til at blive en lang episode. Fordi at det her, det kan jeg godt se, at det er noget, jeg vil komme til at bruge meget tid på. Okay, godt. Så nu der tager vi vores crafting table og sætter det lige meget. Godt, så skal vi til at lave de 4 vigtigste ting. Først og fremmest, så skal vi have nogle pinde. Og dem sætter du sådan her. Og fordi jeg sætter 2, fordi så kan jeg få 8 pinde. Så sætter du dem til at starte med sådan. Og så skal jeg lige have en skovl. 1. Ja, det er lige de 2 vigtigste ting. Eller det er det faktisk ikke. Et sværd, det er også ret vigtigt. Men jeg skal da lige lave en økse. En økse, der tager jeg pind. Så går vi bare hen, og så er jeg ellers i gang med lige at få gravet sådan der, det passer. Det må gerne blive sådan lidt stort hus.
Ja. Godt, så skal vi til selve husets opbygning. Altså at bygge huset. Ja. Det... Altså, hvis man er sådan en, der går lidt mere op i det, som jeg er. Altså, hvis man er sådan en, når jeg skal bare have et lille hurtigt hus, og så er det. Så går man bare til. Det her, det er ikke sådan en, der er i år. Det kommer nok. Det er faktisk bare mig, der sidder lige her og spiller. Godt, så skal vi i hvert fald ud af. Okay, nu skal jeg bare bruge ret meget træ, så jeg vender tilbage, når jeg har skaffet mig lidt mere træ. Så er jeg tilbage med en Minecraft. Som nok kan se, så har jeg fået fældet mig noget træ. Og ja, jeg tror egentlig ikke, jeg skal bruge mere. Så starter vi lige med at markere op, hvor huset skal være. Og så er det jo selvfølgelig perfekt, at der er sand lige her om bagved, hvor mit hus skal være. Og grund til at lave den her, hvor den simpelthen går opad, det er fordi, at der det bliver sådan rigtig, hvad skal man sige, altså man kan jo ikke sige, det bliver et rigtig Minecraft-hus, for det lyder ikke for godt, godt. Man får ondt i armen eller i fingrene og sidder og klikke. Da man skulle fælde træ. Okay, her der fjerner jeg lige sådan, fordi så kommer det simpelthen til at være sådan. Godt, så skal vi, som jeg sagde lige for lidt siden, at sand, det skal vi bruge.
Først skal jeg lave en kiste. En kiste. Nej, det er da rigtigt. Ja. Så er vi ved at få sand. Ja. Det er ikke altid lige sjovt. Så derfor så tror jeg bare lige, at jeg vender tilbage, når jeg lige har fået bygget noget af huset. Ja. Hej og velkommen tilbage. Så fik jeg bygget huset. Ja, det var et lille hurtigt hus. Hvor jeg så har sat crafting table dernede, kisten dernede, og så har jeg lige lavet en anden kiste. Det her, det var lige episode 1. Jeg håber, I kunne lide den. Husk at like den her video og subscribe, og så ses vi bare næste gang. Hej, hej.